Ja? Hej, velkommen til Julies vlog. I'm gonna cut my hair. Vi havde to kandidater til, hvad Julie skulle gøre, når hun keder sig. Det ene, det var svenskernakke. Det andet var chop it off. Jeg tror, vi er endt på chop it off har vundet. Så nu skal jeg den hår af. Men først skal mig og Astrid lave ting til øm. This is how you make it big. Jeg har ikke lyst til. Nej, har vi ikke kilder? Ja, men... Carla, riv i dem, ja, riv i dem! Ja, riv i dem, Carla! Ja, huller! Ja! Det skal også se brainer mod. Det her er, hvad vi laver hos Ømme. Hvordan har du det der snakke på? Jeg skal se, om mine huller er gode nok. Som man siger. No strømpebukser was harmed in making of this picture. Det kilder. Her er det. De er meget ødelagt. I'm gonna go to town. Jeg har bare den grønne vildt. Det er fedt, jeg lige har været skidt, ikke? Åh, for det kilder! Make it rain, make it rain, make it rain. Hvor gør det sjovt, når folk kigger an! Vi laver ikke noget, vi ikke må! Vi skal bare vide, at vi gør altså ikke sådan her vores ansatte, vel? Nej, det kunne være en anden. Ja, ja. Jeg sværger, hvis du rendte med nummer 6 igen på grund af det her, ikke? Så stabber jeg dig. Åh nej, det fik du på video. Det var jo selvfølgelig en joke. Det var selvfølgelig ikke en trussel. Hvad fanden tror I det er? Ja, det skal et stort hul lige knæhæsen. Der er noget klamt over ordet knæhæsen. Ja, you're on this. Det bliver en god thumbnail. Jeg tror, at den her kommer til at give flere views, end jeg farver mit hår, må jeg spørge mig. Ja, skal jeg ikke også bare rive lidt i den her? Jo, riv for helvede, riv. Nå, men jeg river bare. We're on our way to the Gunbrid. Gunbrid! Hashtag sponsored! Vi fik taget nogle rigtig gode billeder. I burde virkelig glæde jer, fordi at they're sexy. I'm very sexy. I can be sexy when I want to. When she wants to. Or when I'm forced to. When I force her to it. Jeg føler mig lidt som sådan, at han der creepen, der er sådan, I can make you a star, just take off your clothes. Bare stort lidt mere med røven. Bare rolig. Bare, det er det safe space, ikke? Altså, jeg kender alle i Hollywood, altså. Blink, blink. Goodbye to the long hair. Det er så fucking fedt. Det er altså godt nok blevet langt lige med. Det er blevet fucking langt. Er du klar til at vinke farvel til det? Ja, så ligeglad. Det skal bare af. Det skal herop til. Kommer jeg til at få et for stort hoved, tror du? Et for stort hoved? Ja, når det bliver kort. Det tror jeg ikke. Jeg har også et smalt hoved, synes jeg. Jeg har et normalt hoved, har jeg fundet af. Det er sådan en tiktok. Fucking tiktok, man. Stop. Jeg har fundet ud af, at jeg har et ovalt hoved. Hvordan? Tiktok? Tiktok er så fast. Så det var en afslutning en anden dag, en anden tid, et andet sted, fordi at jeg glemte at lave en afslutning i går. This is me now. Hvad siger vi? Hvad giver vi den, Astrid? Altså ikke helt 10 ud af 10. 10 ud af 10? Jeg synes, det er den bedste frisyr, jeg nogensinde har haft. Ja, jeg tror, jeg har været rigtig glad for den, men jeg er også sådan, skal lige vende mig til det. Sådan normalt, hverdag, fint. Hej. Hvis man er ude at drikke, eller når jeg danser og sådan noget, så skal jeg lige vende mig til, at jeg ikke ser ud, som jeg plejer. Det er sådan lidt mærkeligt, men jeg er rigtig glad for det. Tak til François for fantastisk klipning. 10 ud af 10, klart anbefalet. Og tak fordi så meget. Det var bare en meget chill video. Den er ret mærkelig. Halvdelen af det er mig, der river dine bukser i stykker, og den anden halvdel er mig, der får klippet hår. Men håber, I nød den alligevel. Vi ses snart. Husk at like, abonner og kommenter. Adios. Hej igen. Can we love again? Welcome to the next level. Making beats in my
Can be loved again. Welcome to the next level. Making beats in my cage. Can be loved again.